Hej til YouTube, og velkommen til den her video. I dag, der vil jeg egentlig bare bruge den her lejlighed på at egentlig sige glædelig jul til jer alle sammen. Jeg håber, at I har det rigtig godt, og I får en dejlig jul sammen med jeres familie eller venner, eller hvem I nu ellers er sammen med. Og at I får alle de gaver, eller de fleste af de gaver, som I ønsker jer. Jeg har tænkt mig at lave den her video som en collab sammen med en masse andre YouTubere, hvor vi så alle sammen ligesom siger glædelig jul og ønsker jer, at I har det godt. Glædelig jul til alle sammen. Hej alle sammen. God jul til jer. Yes. Jeg ønsker jer en rigtig, rigtig glædelig jul. Hvad så folkens, det er Simon her. Jeg vil bare lige ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Jeg håber I får noget rigtig god mad, får de gaver I ønsker jer, og vinder mandelgaven. For det gør jeg stadigvæk ikke i år. Nå, anyways, endnu en gang vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Hej så længe folkens, og Gud bevare Danmark. Hej alle sammen, og jeg vil bare gerne ønske jer alle sammen god jul. Og vi synes, det er ret sejt. Hvor ser jeg ikke? Det er en fjernbetjening. Tænder lys på en fucking juletræ! Altså, teknologi er fucking fedt. Jeg elsker det. Men i hvert fald, god jul! Og jeg vil gerne lige sige, at ikke for at være sådan et problem eller noget, men Signe har tvunget mig til det her. Jeg har ikke noget valg. Mange tak, fordi I gad så med i denne video. Jeg håber, at I vil like eller subscribe. Og så må jeg ellers bare have det rigtig godt ud. Vi ses.